Ja, yeah. altså jeg har det sådan, at dagen skulle komme på et eller andet tidspunkt, I guess, I ved, jeg er oppe i 20'erne, altså jeg er jo ikke noget lille barn længere, alt det der fis, der, det er, det, det, det er på tide at komme videre, um, uh, og ja, det har været en god rejse, det har været en god rejse, men hvad der også har været en god rejse... Det er alle mine clickbait titler og farum, jeg kommer tilbage til endnu en video Hvor vi i dag skal snakke om, at uh, EA simpelthen Jeg har lige optaget uh, den -video, der video, vi videoen går Men uh, EA har simpelthen uh, Confirmed at FIFA og EA De simpelthen splitter sig ad, uh, Og fra uh, FIFA 24, hvad der så skulle hedde Der kommer der ikke til at hedde FIFA 24 uh, Det kommer til FIFA 23, bliver simpelthen det sidste Release uh, Med de to sammen, FIFA og EA Og så uh, splitter de altså ad, hvor EA Kommer til at få et nyt sportsspil, der hedder EA Sports FC. Navnet kunne de godt have arbejdet lidt med, at være helt ærlig. Men, øhm, men jeg tænker lige, at jeg vil komme med mine tanker omkring det. Fordi det er lidt mere spændende, end hvad man måske går hen og tror. Samtidig med det, der kommer ikke til at ske den store forskel i og med, at... Alt det, vi ser i FIFA lige nu, det kommer bare til at være det samme. Bare i et spil, der hedder EA Sports FC, frem for FIFA. Så der sker ikke så meget. Jeg vil bare lige sige sådan igen... Øhm, i blev clickbaitet, og sådan er det, okay? Øh, det, en anden ting, jeg sådan har tænkt på, det er jo sådan lidt, jeg regner med stadig at lave FIFA til den tid, det gør jeg. Øh, men hvad fanden, hvad, hvad gør jeg med mit navn? <laughs> sådan, altså, jeg hedder FIFA, mat. Jeg hedder FIFA, mat. Jeg skal jo ikke hedde EA Sports FC, mat. Det skal jeg jo ikke. Altså, så kunne det være til den tid, at den her kanal bare kommer til at hedde mat. Fordi, honestly, jeg ved ikke, hvad jeg kommer til at gøre. Sådan, øh, man har bare altid været vant om, folk kommer stadig til at kalde FIFA. Det er jeg næsten sikker på. Dog så vil jeg sige, hvis vi lige... Nu har jeg fundet den her artikel trods øh, alt. Men det er, øh, hvad der hedder, EA, der selvfølgelig confirmer, at de slutter deres partnerskab. Øh, næsten 30 års partnerskab med EA og FIFA. Og så siger de egentlig bare, fortrykningsfuldt for, at vi selvfølgelig er klar over det, at alt vi har elsket ved FIFA'erne kommer til at være i EA Sports FC, og det gælder Ultimate Team, det gælder Mode, det gælder Pro Clubs, det gælder Volta, det gælder det hele. Øhm, og så siger de selvfølgelig også det der med, at de selvfølgelig stadig har deres unikke øh, licenser til de forskellige ting, som 19.000 plusspillere, øh, 700 plushold, 100 stadions osv. Videre, videre og vi har også set nogen, der allerede har været ude og lave lidt ads for det, reklamer, det er ikke fordi, det har sådan en vanvittig stor indflydelse jo. Igen som sagt, det er jo ikke bare et nyt navn, fordi det er stadig det samme lortespil. <laughs> Nå, det er så sig, altså både Real, City, PSG, jeg ved, dem bare på os har været ude og lave tweet omkring det, hvad jeg mener, hvad øh, det er. Øhm, det, jeg dog synes, er spændende omkring det fordi jeg sad til at starte med at tænke sådan, altså der er jo ikke sådan noget over det, det bliver selvfølgelig mærkeligt, at det ikke skal FIFA længere, øhm, <laughs> og man skal lige vende sig til det, altså EA Sports FC, jeg, jeg, jeg er der nogen, der kommer til at kalde det... Jeg, jeg glæder mig faktisk til at se, om lad os sige om fem års tid, om man kommer til at sidde og sige sådan, nå, så er man lige uh, sådan sammen med Gunnar, nå, skal vi spille noget EA Sports FC? Altså, kan I godt høre det? Det lyder, jo, det lyder jo forkert. Det gør det jo. Det, jeg glæder mig rigtig meget til, som jeg synes, der gjorde det her, det er interessant, det er jo netop, hvis vi lige skulder ned her. At, uh, FIFA. EA also said the launch of... The, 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 will not impact any current EA Sports global football games. Um, men i deres egne statement fra FIFA, der har de simpelthen afsløret, at de har planer om at, uh, at launch et rival game, altså et, et, et spil for sig selv, uh, som skal compete, altså konkurrere mod, uh, mod EA Sports FC. Det vil sige, at FIFA kommer til også at lave et fodboldspil samtidig med at EA selvfølgelig stadig kommer til at køre videre på deres. Og det synes jeg er interessant. Uh, om det kommer til at blive noget godt, fordi det der selvfølgelig måske har carried FIFA, det er jo selvfølgelig EA Sports, det er jo dem, der er programmørerne, det er dem, der har lavet spillet trods alt, men det bliver, det her, det synes jeg er, ja, interessant, leading the game, da, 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 det var noget new FIFA simulation football game for 2024, som direkte kompikonkurrer med, med EA's nye serie, så det er allerede 2024, vi kan have planer om. Altså om to år siden, vi kan have planer om at se uh, et, ja, to forskellige spil. Nu har vi jo haft uh, en, en tid, hvor det har været FIFA, hvor det har været PES. Hvor PES har været fucking shit. Uh, det glæder jeg mig lidt til at se det her. Hvad det her det kommer til at uh, betyde. og sådan, Om vi reelt set kommer til at se en god konkurrence mellem to fodboldspil. Nu som sagt, det der jo lidt er med det, det er jo at EA har jo alle licenser. EA har... Uh, er det klubber, spillere og så videre? Har alle ultimate team idéer, karrieremål og alt det der fies der? Men hvis FIFA kan gå ind og lave de her ting bedre, og selvfølgelig lave det med nogle andre navn og noget andet, så det er, at de selvfølgelig ikke stjæler licenser, whatever det fra, fra EA, så er jeg ret spændt på at se, om uh... kommer FIFA Mat til at hedde FIFA Mat, og så Joko FIFA kommer til at hedde Joko EA Sports FC. Kommer til at have forskellige ting? Ej, jeg ved det ikke. <tryk> Men um det kunne jo være lidt sygt, altså sådan, det kunne jo være med til at opblande EA Sports FC-spil, øh, og det kan være med til at op FIFA-spil. Jeg glæder mig bare lidt til at se, hvad programmørerne til FIFA selv skulle være, hvis der er. Og kommer de til at fortsætte med at kalde det noget en for FIFA? Kommer det til kun at være et spil? Kommer EA Sports FC kun til at være et spil? Eller hvad gør det? Øhm, det er jeg lidt mere spændt på. Øh, det, det, det. I EA og Exploring, der Ja, det har de allerede tænkt over. Okay, fair nok. Øhm, Ja, yeah, jeg synes, det, jeg synes, det er interessant, og jeg glæder mig lidt til at se, sådan, især i 2024, der er, at FIFA skulle komme med deres sejse. Men jeg har bare en feeling for, det er også bare det, vi er netop levet i en verden, hvor der aldrig har været to gode fodboldspil. Så det er sådan, man kan bare ikke forestille sig, at FIFA de kommer ud med noget godt. Det kan, sorry, det kan jeg ikke. Øh, må de meget gerne, ja, for den skal jeg skulle gerne, fordi hvis de laver et godt FIFA-spil, øh, eller godt fodboldspil, hedder det jo så, øh, så kan det jo netop være med til at, at oppe og oppe i EA Sports FC spil. Øhm, hvad der så er størst potentiale, det er jo så lidt, hvad der jeg så i EA Sports FC lige nu, fordi de har alle licenser og så videre. De er i den her comfort zone, øh, og det kunne bare være ret, hvis FIFA de tog, den, tog den to the next level. Og uh, ligesom... Uh, Jamen, jeg fik dem rykket over på et andet niveau. Jeg glæder mig lidt til at se, øh, også bare med licenser og så videre. Altså, de har jo både de har spillere, de har, de har hold, de har stadion og så videre. Så jeg glæder mig lidt til at se, hvad FIFA, sådan, hvad deres plan er. Det er jo ikke, fordi de ikke har nogen penge, FIFA. Så spørgsmålet er, om de som totalt kan overtage det. Øh, selvom I, og I har sagt, at de har planer om at lave de her forlængelser med, med de forskellige samarbejdspartnere, som CA, Premier League, La Liga og så videre og så videre. Jeg synes, det er spændende. Øh, og så er spørgsmålet på, hvilken side man kommer til at være på. Kommer man til at være en FIFA-mat, eller kommer man til at være en EA Sports FC FIFA-mat? Jeg lavede faktisk et tweet op her i går. Det ser ikke så sejt ud længere, fordi jeg har ændret mit navn igen. Men det var fordi, at uh, jeg så, ja, yeah, der kom den her op med Join the Club, EA Sports FC. De har lagt en trailer op omkring det. Det er bare alle de klubber, der, der blandt andet samarbejder med dem. Uh, exclusive partnership, hvor jeg så har mit navn om til, at der stod EA Sports FC-mat. Så det er banger tweet, 33 likes, ikke? kom uh, nej. Um det var egentlig bare en lidt sådan kort video for, eller ja, video, forklaring. video omkring det her, sådan lige hvad mine tanker er om der. Min tanker er, at jeg er da spændt. Øhm, nu går der noget tid. Vi skal jo lige igennem FIFA 23 først, så det vil jo sige, vi, vi, vi snakker som sagt sommeren 2023. Der er stadig et år til. Øhm, men det er spændende for fremtiden. Det er spændende at se, om FIFA kan finde nogle lækre programmører til spillet. Det er spændende, om det kan få givet et ordentligt spark i røven for EA. Det kunne også bare være lækker, hvis EA, EA de er jo godt klar over, at FIFA har været ude at sige det. Altså, det kunne være lækkert, at, at de var sådan, okay, shit. Nu, nu bliver vi lige nødt til, fordi de føler sig lidt halvtro. Nu bliver vi nødt til at lave bangerspil. Jeg tror også, jeg har set et statement et sted. En quote. Men det skal de jo også sige. Så det er ikke, fordi jeg vil ikke så meget i det. Men der er jo nogen, der skrev et eller andet med, at FIFA 23 bliver det bedste FIFA, de nogensinde har lavet. Og vi skal måske ikke putte så meget i det, men det kunne fandme være lækkert, altså nu har jeg øh, haft, øh, eller siden januar har været fuldtid i hvert fald på, på YouTube omkring det her med, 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 FIFA. Og det kunne bare være ufattelig lækkert, hvis jeg havde et FIFA år, hvor jeg var fuldtid, samtidig med at vi havde et spil, som jeg rent faktisk nødte at spille. Jeg skal være ærlig at sige, FIFA 22, jeg synes det er det ringeste, og det er med længder, det ringeste FIFA-spil, vi nogensinde har haft. Jeg synes ikke, der er noget sjov ved det, der er ikke noget skilgab ved det, og igen... For anden gang, fordi det siger noget om, hvor kedeligt der, Det er bare ikke sjovt at spille. Øhm så jeg, jeg, håber, håber inderligt på, at vi kan få... Hvis jeg havde fuldtidsår, hvor jeg rent faktisk også havde spillet spil, som jeg nød og havde det sjovt med, så tænkte jeg slet ikke tænke på, hvilket konto man kunne lave. Og det kunne jo være smart sådan noget. Hvis FIFA er smarte og udgiver spillet, som de jo først gør i 2024, er det jo så, øh, hvor jeg gætter på, at EA Sports FC rører så ud i slut... 2023-ish. Overvej, hvis sådan FIFA allerede bare starter ud med at være sådan, fordi de har vel rigeligt med penge, I don't know. Men at de vælger at lave deres Fodboldspil gratis, for eksempel, altså sådan at EA Sports FC, de stadig kører den her klamme fede pay-to-win vej, øh, fordi de skal tjene deres grimme penge på et lortespil Og så at FIFA de går hen, og netop er det her omvendt her, hvor det er øh, play-to-win frem for pay-to-win, det er jo netop sådan nogle ting, at de kunne gøre så kunne de jo gøre nogle andre ting, hvor de kunne tjene nogle penge på det, nogle, nogle ads, hister her, eller, eller igen ligesom Fortnite, jo på en eller anden måde har formået at knække koden til det der med, at der er nogle skins folk har købt i det, og der, så bliver man lidt afhængig af det, om, om FIFA kan finde på sådan en idé, om de har nogle fede idéer, om de har nogle anderledes idéer, hvor de sådan, det her, det har vi holdt lidt tilbage, fordi så hvis det er, at vi lige pludselig er noget i en situation, hvor de splitter sig så, øhm, så kan de selv bruge den idé. Jeg synes, øhm, jeg glæder mig til at se, jeg glæder mig faktisk, altså jeg glæder mig virkelig til at se, hvad FIFAs planer er, jeg har, slet, jeg har slet, ikke regnet med, at de sådan vil fortsætte, fordi jeg har vel ikke rigtig nogen prokromører nu, så det er jo netop det, sådan, hvem, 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 hvem skal stå for det fodboldspil der, for FIFA. Øh, og så EA Sports FC, det kommer bare til at være det samme, som FIFA var førhen. Ja, jeg tror egentlig, det var det. Det var bare lige sådan lidt informationsvideo. Mine tanker omkring det, sådan, jeg er ret spændt. Det, det er jeg. Øh, og det synes jeg også, jeg havde lige brug for at komme med min mening omkring det. Øh, jeg var egentlig ret ligeglad til at starte med, indtil jeg jo netop så den der quote omkring, at FIFA har planer om også at lave et fodboldspil. Og det var bare fedt. Sådan konkurrence, det er det, vi har brug for. Lige præcis den her verden, hvor... EA og FIFA, eller det har jo så været FIFA, men det er EA, der bare har kunnet sidde på kongetronen for sig selv. Det kunne da være rart, at, at der var nogen, der kiggede ind og konkurrerede med dem nu, når PES alt chef. Fordi ligesom i andre spil, altså sådan noget som CSGO, der kommer lige nogle Valorant ind og prikker til dem. Så kommer der lige pludselig noget PUBG, så kommer der noget Fortnite, så kommer der så alle de der form for skydespil, Call of Duty, whatever. Kommer ind og competer med de her forskellige spillere, det er det, vi har brug for. Lige nu i fodboldverdenen også. Det kunne være så lækkert. Øhm, lad mig høre jeres tanker nede i kommentarfeltet omkring det. Der var bare en lille, lille info-video omkring det. Øh, og hvis I godt kan lide at lave sådan nogle videoer her. Hvor jeg er og er uh, kæmpe svin over for det. Uh, så må jeg jo gerne skrive det i kommentarfeltet. Ja, det er egentlig bare videoer, hvor jeg kommer med mening om de forskellige ting. Det må jeg jo gerne skrive det endelig. Og uh, så må I have en fortsat god dag derude. Husk og uh, cykel med cykelhjelm. Og så ses vi bare i næste video. Peace out.